Vi har igen en BMW med som campingtrækker, altså som testbil her i Campingmagasinet. Denne gang er den ikke bare delvis elektrisk, den er nemlig fuldelektrisk. BMW i4 her kører altid på strøm. BMW 3-serie fås altså endnu ikke som elbil, og det man kan få i sådan nogenlunde samme klasse, det er altså den her i4. I modsætning til 3-serien, så er det hverken en sedan eller en stationcar, men en ganske praktisk hatchback. Det vil sige, at den her klap, den åbner altså op til et ganske imponerende bagagerum. Og hvad er den her BMW så for en elbil? Jo, den er udstyret i denne udgave med baghjulstræk, et ganske stort batteri, som giver en rækkevidde et godt stykke over 500 km og så 340 hestekræfter. Den må slæbe 1600 kg på krogen. Her, når vi kommer op under motorhjelmen, så er der ikke meget at se. Det er en stor blank flade. Og måske du spørger igen, jamen hvorfor har vi valgt at teste endnu en elbil? Jo, fordi det er jo fremtiden, uanset om vi vil det eller ej. I løbet af de kommende år, der udgår biler med forbrændingsmotor simpelthen hos mange producenter. Og i 2035, der er det jo altså 100% slut. Og når vi har en lav bil som den her, altså ikke en SUV, men en lav bil, så giver det en bedre aerodynamik, lavere vindmodstand, og det er altså godt for rækkevidden. Så derfor tror jeg også, at man med sådan en BMW i4 her kan fornuftigt trække en campingvogn, uden at skulle ind og lade for hver 100-150 km. Der er særligt et kritikpunkt, altså en negativ side, hvor BMW virkelig ikke gør det særlig godt. Du kan se det i forhold, det er svært at komme ind i kabinen, men der er virkelig heller ikke særlig meget plads. Jeg har selvfølgelig plads over hovedet, men til mine knæ er der altså ikke ret meget plads, og jeg har svært ved i det hele taget at få fødderne ind under sædet der. Og det skyldes, at platformen til den her bil, altså den teknik, den er bygget på, er ikke direkte bygget til elbiler. Det er bygget til, at der ligger en benzin- eller dieselmotor foran, og at den så trækker på baghjulene. Det vil sige, så skal der gå en forbindelse her igennem, og motoren fylder meget op foran. Så det vil sige, det levner altså ikke meget plads til mig, selvom der jo i elbilen ikke er nogen forbindelse mellem elmotoren og baghjulene, fordi alt foregår jo simpelthen bare elektronisk. Det kan godt være, at det her det er en egoistbil, fordi den primært kan gå til 2 voksne og til nød til et par mindre børn. Men heroppe foran som egoist, der har man det virkelig godt, fordi der er ikke bare velindrettet, der er også lækkert, og man sidder i nogle rimelig fantastiske sæder. BMW har for nylig installeret det her system med 2 skærme, der står sammen heroppe, som infotainmentsystem, digital instrumentering i mange af sine biler. Og det sidder også her i i4. Og det er et vældig fint skærmsystem. Det er nogle meget klare skærme. Der er måske lidt med menuerne herinde, fordi der er altså blevet nogle rimelig tunge menuer, hvor det bare fortsætter med symboler. Men hvis man holder sig ude til de forreste dele til forsiden, så er det nemt at finde rundt i. Og som vanligt i en BMW, så sidder jeg bare ganske fantastisk heroppe. Og udstyret til prisen, som er ca. 500.000 for denne udgave, er også ganske okay. Man kan som altid, som det er i tyske biler i den her klasse, tilkøbe udstyr for mange, mange penge. Det har den her også, men man kan sådan set godt leve med det, der er i varianten til ca. 513.000. BMW har altid været kendt for sine gode køreegenskaber. Og selvom jeg ikke var helt tilfreds, da vi var ude og teste BMW 330e Touring her for nylig, jamen så er det noget andet med den her elbil. Og hvad skyldes det så? Det er jo ikke fordi, den sådan fundamentalt er meget anderledes, hverken i karosseriet eller i størrelsen, men der er noget med vægtfordelingen i de her biler. Altså, den har en helt anden vægtfordeling, sådan en elbil her, fordi batteriet ligger nede i bunden og lægger en masse tyngde på, og det giver altså nogle meget stabile køreegenskaber, og det gælder altså ikke kun, når man kører uden campingvogn. Den kan godt kæmpe lidt, BMW'en her, med at stå fast, fordi den trækker jo på baghjulene, og det er en fugtig vinterdag med en temperatur lige omkring frysepunktet. Men den får virkelig hurtigt sat kræfterne i jorden, og så kommer man altså afsted. Og det er en absolut smal sag at komme op på 70 km i timen, også selvom der er en stor stigning. Og det vil også gøre, at kommer man til at køre i udlandet med en elbil som den her, jamen så har du altså formidable kræfter op i bjergpas og oppe på stigninger. Det bringer mig så også over til rækkevidden selvfølgelig. Fordi selvom det jo på papiret er et godt stykke over 500 km, så en her kan køre på en opladning, så vil det jo være noget andet med en campingvogn på. Og det er også noget andet, når vi kører her om vinteren. Alene det, at det er så koldt, jamen det trækker 20-30% af rækkevidden fra. Og det gør det, fordi
Batteriet, det vil helst have det varmt, 20-25 grader. Og man skal også bruge energi på at varme bilen op. Og der er jo ikke noget tab i sådan en drivlinje her. Det er jo ikke sådan en benzinmotor, der i sig selv afgiver en masse varme. Det gør hverken batteri eller elmotor, så derfor skal der bruges energi. Men jeg vil anslå, at man faktisk godt kan komme sådan en 250 km på en opladning, hvis man kører på landevej, også her om vinteren, og det synes jeg faktisk er meget pænt. Selvom den har lidt kontant undervogn, sådan en i4 her, så er det ikke noget, der på nogen måde belaster de her køreegenskaber. Altså, der er lidt stram i det, men det giver kun udslag på de største ujævnheder. Her, hvor jeg ligger med 70 km i timen på en helt udmærket landevej, der ligger jeg helt formidabelt. Det gør altså den her i4 til lidt af en vidunderlig campingtrækker. Det, der også gør det, det er, at den har så mange hestekræfter, som den har. 340 hestekræfter. Der er elbiler, der har langt flere kræfter end den her. Og du kan også få den her i4 med langt flere hestekræfter nu, over 500 i 50'er-modellen. Vi kører altså i den, der hedder 40. Men 340 hestekræfter, det er absolut alt rigeligt til at trække sådan en campingvogn som den her, som vejer ca. 1400 kg med ekstra udstyr proppet i.